Mit navn er Jonas Schmidt, og jeg har tænkt mig at fortælle dig lidt om den nye Xbox One. På den nye Xbox kan du alt muligt. Du kan både spille, du kan chatte, og du kan se tv. Den samler alt multimedie i én kasse. Xbox One giver adgang til de helt nye spil i kendte spilserier som Halo, Forza Motorsport, Dead Rising samt alle mulige andre spil. Takket være en HDMI-indgang kan man med Xbox One slippe for at skifte mellem signaler, når man vil se fjernsyn eller spille. Xbox One kan nemlig klare skiftet for dig. Og oven i købet lader dig se tv eller chatte på Skype samtidig med, at du faktisk spiller. Det helt nye Kinect-kamera til Xbox One er stærkere og mere avanceret end forgængeren. Det kan nemlig kende forskel på dig og mig og kan automatisk logge den relevante bruger ind på maskinen uden noget som helst bøvl med at trykke på knapper. Kinect stemmekontrol giver dig også mulighed for at styre både spil, tv og film ved hjælp af stemmekommandoer. Det er nemmere, hurtigere og alle kan finde ud af det, selv mig. Desuden er Kinect ikke så pladskrævende og lysfølsom, som det var tilfældet tidligere. Xbox Ones controller er også blevet redesignet, så den passer til alle mulige forskellige slags hænder. Udover at blive redesignet og forbedret, kan den også vibrere helt ud i fingerspidserne. Og så kan du eksempelvis mærke forskel på, hvilken slags asfalt du kører på. Om den er helt fin eller meget, meget ru. Du kan også meget nemt optage seje ting, du gør på din Xbox One. Og så kan du dele dem med dine venner, og du kan altid blære dig med det perfekte mål, en sejr over din værste rival, eller din allerstørste øjeblik. Takket være skyen deroppe er oppe i luften, kan din Xbox One-spil udvikle sig, selv når du ikke spiller. Modstanderen bliver skarpere, og dine venner kan nyde godt af dine spilevner, selv når du ikke er online. Har du en tablet eller en smartphone, kan du via din Xbox Smart Glass app få en ekstra skærm og nye måder at kontrollere dine spil, film og udvide oplevelsen på din Xbox One. Og så tror jeg ellers bare, at vi ses online.